Hallo, det er Torben Uffe her, vi er i gang med at lave bagstiv. Det lyder som om, du er en kende bagstiv. Og jeg elsker Instagram, og jeg elsker TikTok. Jeg har så mange mærkelige ting, jeg følger derinde. Altså, hold kæft, hvor er jeg meget sjovt, mand. Det er... Jeg ved godt, du har sagt, du primært følger folk med Downs, og så for unge piger, ikke? Og så lækre kællinger. Ja, det. Altså, lækre kællinger er bare, der er slutty, der står og hopper, så deres patter er ved at falde ud. Og så en mongol, der kører i træ på en scooter eller sådan noget. Det er nok til, at jeg er glad. Ja. Hvis jeg lige skulle skide, så de 2 minutter der, hvor jeg sætter det der, det synes jeg bare er super duper, og så er jeg videre. Alice Vargas har jo altid været en gudsbenådet sanger. Synger flot ufemand, ikke? Velkommen næsten til Danmark. Lige så dygtig, som du er til at tale. Velkommen til Danmark. Ja. Nå, jeg tror, jeg har set for meget TikTok. Det tror jeg fandme også, mand. Og så bare bagefter, hey daddy, fuck me daddy, yeah, I'm slutty. Nå. Men, er der egentlig nogle slutty altså folk med Downs derinde? Er der nogen af dem? Nej. På et tidspunkt, så kommer algoritmen jo til at vælge at tænke, nu vil vi ramme plet for Uffe. Han har set så meget på folk med Downs, så meget på slots, og så kommer der bare altså de 2 opvaskere for riget i lovkort. Kæmpe patter. Og så skal du se mig begynde at wanke, du. Nå, det prøver jeg.